Jamen, velkommen til Adfærd, Niels. Tak morgen. Jeg har glædet mig ekstraordinært meget til at stille det første spørgsmål i den nye sæson af Adfærd. Fordi det lyder sådan her. Hvilken hasklub i Vandløs var din favorit? Øh, jeg tror, at øh, jeg kunne ikke rigtig lide nogen af dem. Men øh, den lå på Sallingvej, den var vi kom mest i. Jamen, det er genialt, fordi... Jeg ved ikke, om den stadig eksisterer. Ja, jeg ja, i, det meste af min ungdom med vandløs. Jeg har også boxet i vandløs. Hvordan kan vi ikke have talt om det sidste gang? Jamen, det tror jeg, vi tror, vi taler om det bagefter. Gjorde måske. vi det? Ja. ja. Jeg har jo råd så meget has i min ungdom. Er det rigtigt? Og jeg har jo siddet... Det med... godt. jeg har jo siddet... <laughs> ja. Jeg tror, det, det er jo vejen, det er vejen til berømmelse. En direkte vej til et godt forfatterskab. Højt. <laughs> jeg har jo siddet på Google Maps, inden du kom i dag. For jeg skulle finde ud af, hvad for to hasklubber, jeg brugte i vandløs. Mm -hmm. Den ene lå på Hyldebjerg Allee, har jeg regnet mig frem til. Mm -hmm. Og den anden lå på Sallingvej? Det er ikke rigtigt. Var der sådan en, men man skulle ringe på en speciel måde på I, den? Ja, der var et eller andet. Jeg kan ikke <laughs> helt... Det, det var som regel mine venner, der ligesom kendte de der steder, som jeg fulgte lidt efter. Ja. Øh, allé, Er det ned mod Grønlandsparken? Øh... Nej, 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 nej. Det er den anden vej, okay. ja. Så der lå også en dernede. Jeg kendte, men altså, sjovt nok kan jeg ikke huske de der ting så tydeligt. Og ja. <laughs> ja, det... Ja, det er jo... <laughs> Nej, men det er forfærdeligt. Jeg tror, jeg, for jeg kan i hvert fald huske, det er jo glad for, at du skriver i din bog, for jeg kan i hvert fald huske, altså mit liv lå fuldstændig i uriner, for jeg lavede jo ikke andet end mere eller mindre at ryge has og sidde med mine venner og spille computerspil, og jeg havde ikke nogen kæreste, og jeg tænkte, det skal aldrig blive til noget. Men når jeg gik ind på en hashklub, så tænkte jeg, i det mindste sidder jeg her ikke. Ja, det er og... det. Og vi sad der nogle gange lige og røg en, og så gik igen. med ja. kæft, det var jo det, altså, det var tof, altså tof, ikke sådan på den måde, men det var jo sådan lidt... Øh... det var ikke folk, der havde det fantastisk. Nej. To... Tror jeg godt, vi kan sige. Ja, og hvorfor, øh... Hvorfor spiller det overhovedet en rolle i din bog, at vi skal høre om, at du har været på hasklubber? Øh, ja, det er et godt spørgsmål. Jeg synes jo, der er noget med at det med døder og filosofi og det hele. Det kan godt blive lidt øh, fralst og lidt fjernt. Noget af det, jeg selv tænder sådan lidt af på i sådan, øh, amerikanske bøger om sådan nogle emner her, det er, at prøv at høre, sådan her skal du bare, sådan skal du bare gøre for at blive perfekt, og øh, hvor man lidt savner det menneskelige. Så de bøger, jeg selv tænder på, det der, hvor man kan mærke, at der er et menneske med. Øh, så det er jo sådan en af de måder i den her bog, hvor jeg prøver at give nogle eksempler fra mit liv øh, ja. på, hvordan at leve på den modsatte måde af den her er rigtig bøvlet og besværligt. Det er jo sådan set det, med hasklubben bliver brugt til. Og det der med at leve fra hånden til munden, og ikke have en eller anden form for mådehold, det er virkelig bare giver et liv, der er dobbelt så hårdt. Ja. Altså, der er sådan en dobbelt skat på at gøre dumme ting, fordi så får du også både, så, så laver du ikke bare en, du ved, øh, togbøde eller en trafikforseelse, så får du også en rykkergebyr, ikke? Så du vil sige, den der... Så det er for at bruge et eksempel på, i stedet for bare at sige, ej, prøv at se, hvor, fedt, øh, fed jeg er nu, så prøv at sige, altså prøv at, det, jeg har prøvet den anden vej, den virker ja. ikke rigtig godt, hvis man gerne vil være lykkelig. Det er i hvert fald min egen erfaring. Og du, øh, man kan jo godt se noget af afgudset fra historikerne, du skriver også om dem direkte, men fra din, fra din forrige bog, det hele handler ikke om dig, men du skriver også direkte et sted, tror jeg, at det er hårdt at leve det bløde liv, tror jeg, du, formuleret ja. i den retning. Kan du sige lidt mere om det? Det er lidt i forlængelse det, er du lige Jamen, mere... det er jo ideen om det der med, hvis Altså, hvis dit liv råder, både sådan i konkret og lidt i metaforisk forstand, jo mere rådet og bøvlet og besværligt dit liv er, jo hårdere er det at leve. Og, og, og jeg lever, jeg, prøver, altså, jeg synes også, at mit liv kan føles kompleks og alt muligt. Men jeg prøver så at have styr på de der simple ting. Altså, ja. der er simpelthen ryddet op hjemme hos mig selv og vasket tøj hele tiden. Altså, du ved, der står ikke en opvask fra i forgårs i mit køkken, fordi hvis der gjorde det, ville mit liv falde sammen, fordi så ville alt andet være meget mere besværligt. Ja. Altså, det er sådan lidt en kliché, men altså, at tage opvasken lige efter, man har spist, så er jo ikke groet fast. Ja. Så tager det jo otte minutter. <laughs> Ja. og øh, gør det dagen efter øh, så tager det 40 minutter eller altså, du ved det, er sådan, altså, det lyder lidt frældt også men jeg synes bare det der med apropos vaner at de der simple ting man bare skal igennem i et liv at de ligesom bare kører på en snor det er jo det der gør tror jeg at jeg kan leve sådan et rimeligt travlt liv og på sidvis komplekst og krævende øh, og have det godt i det Ja. For hvis, det andet, hvis hvis jeg sådan hver morgen skulle gå og lugte til tre t-shirts, som nogle af dem var rene og, og sådan et eller andet, så ville jeg jo virkelig være stresset, tror jeg. Ja, og vi skal tale rigtig meget om din, din nye bog, som vi udkommer i dag. Ja, det gør den. Øh, mere er aldrig nok. Øh, men jeg kan godt tænke mig lige at starte lidt med, det hele handler ikke om dig, og egentlig den periode, der har været imellem. Jeg har egentlig mange spørgsmål. Jeg tror bare, at vi nøjes med at tage to, ellers tror jeg ikke, vi kommer videre. Øh, det første, jeg tænkte, det er egentlig, at du har holdt sikkert hundredvis af foredrag omkring den bog. Hmm. Hvad har du lært af at tage bogens erkendelser, indhold ud og spille bold med publikum og læser og så videre? Er der nogle ting, du har lært derfra? Øhm, altså, jeg tror, jeg har fået en liten erfaring af, at jeg er ikke alene. Om <laughs> du ved, at de problemer, jeg har oplevet, oplever alle andre mennesker også på forskellige måder. Så jeg oplever jo, folk, ligesom mig, kan se en eller anden form for idé i nogle af de der principper. Så det synes jeg er... Øh, altså det, det var på en eller anden måde bekræftende. På en eller anden måde er det også lidt tørvligt, fordi det ville være federe, hvis alle folk bare havde det godt og ikke havde brug for det. <laughs> øhm, så det er den ene. Og det andet, jeg har fået sådan lidt, det er den der... Nu, altså, To af principperne handler om heldigvis henholdsvis selvdisciplin og, og døden i den anden bog, og jeg kan mærke, at jeg kunne også mærke et lyst til at tale om noget andet. Ja en øhm, disciplin er død. Især faktisk, når jeg kom ud på gymnasiet. Jeg vil rigtig gerne rundt på gymnasiet, fordi øh, apropos øh, at sidde i hasklubber i gymnasiet i skoletiden, øh, så, øh, altså, så, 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 er det nok der, mit eget behov for at beskæftige mig med sådan nogle ting startede. <coughs> og der, har jeg indtryk af, at de unge generationer, øh, jeg har ikke indtryk af, at disciplin er deres store problem. Nej. Jeg har indtryk af, at de faktisk er overdisciplineret og overperfektionistiske. Så der, der synes jeg, der, der tonerer den del af det på en blødere måde, og taler ikke så meget om det, fordi jeg har indtryk af, at de har, de er travlt nok med at, med at slå sig selv i hovedet over, ikke at være perfekte. Ja, og da jeg spurgte dig, når vi gik i gang her, om, da vi gik sådan en samtale igennem, hvad vi skulle tale om, så sagde du også, at du gerne vil nå at tale lidt om kærlighed også. Hmm. Er det den samme tanke, du har der, at det hele er, har handlet om disciplin og død de sidste ja, år? Ja, nu vil jeg gerne tale lidt mere om lykke og kærlighed, eller sådan, du ved... Og det er jo også, fordi man skal jo finde ud af nogle nye ting, for at have lyst til at skrive noget nyt, og, og ja, man er jo et andet sted i sit liv øh, fire år senere. Øh, så ja, jeg synes, at øh, jeg kan mærke, at jeg selv har selv lyst til at bruge mere tid på at tænke på og beskæftige mig med at, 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 at udøve kærlighed, og jeg, jeg har egentlig også mere lyst til at tale om det. Ja. Øh, og det er klart, det er jo øh, altid en farzone at gå ind i sådan en øh, hippie-kliché et eller andet, men... Øh, men nu tager jeg, sådan, nu tager jeg de gamle grækere uh, til indtægt for det, så jeg håber, jeg kan slippe afsted med det på en værdig måde. Ja, inden vi kommer til grækerne, så vil jeg også bare lige høre, jeg var nysgerrig på det her med, for det oplever jeg også nogle gange selv. Ik ikke dagligt, men sådan en gang imellem. At man jo på en eller anden måde bliver lidt synonym med de bøger, man har skrevet. Mm. Hvordan har det været, og jo sikkert lidt implicit, at skulle stå på mål for at leve som en stoiker, efter du har skrevet den? Du tænker sikkert ikke, at var uh, whatever, 100.000 mennesker vil købe den bog. Nej. Øhm Jamen det har været, altså jeg tror ikke, altså i virkeligheden forhold til andre har det ikke været så slemt. Det, er mere i forhold til mig selv. <tøk> altså der var den der med, når man skriver en bog, der hedder, det hele handler ikke om dig. Ja. Så er ens venner jo, jo sjov en gang imellem, hvis man fortæller bare den mindste anekdote fra sit eget liv. Jamen det hele handler ikke om dig, Niels. Nej, okay, fint nok. det var måske heller Jeg har lige brugt fem minutter din tid på at fortælle noget fra min arbejdsdag. Det var måske heller ikke det samme som, at jeg er super selvoptaget hele tiden, selvom jeg givetvis er det nogle gange. det er den ene. Det er jo bare sådan en ting. Uh, det, man tæller udenom når man kalder en bog, det, det kender du sikkert også. At, uh, du har sikkert også hørt et par jokes i løbet af de sidste 5-6 år. Ja. Uh, uh, den anden del, det er jo mere end i mit eget hoved, den der følelse af, at jeg havde gjort mig selv til sådan en talsperson for et eller andet sådan meget rigid og meget idealistisk, eller ideal uh, sådan menneske, sådan et historisk menneske, uh, som blev lidt et fængsel for mig selv. Jeg beskriver i bogen, at altså, jeg bor et sted, hvor der er totalt stille efter kl. 8 om aftenen. Mm. Så jeg cykler fra stationen og hjem, på den der ekstrem brede cykelgangsti, Æh, der møder du en til to biler, og hvis du, altså, hvis der er mange. Og der kan bare huske en gang, hvor jeg sådan cyklede på højre side af vejen, og ikke ville køre over vejen på den anden side, som var tættere på mit hjem, før jeg var helt fremme, for ligesom ikke at gøre noget forkert. Og der tænker jeg bare sådan på, jeg tror, at det er der, at måske det gik op for mig, at når jeg blev bevidst, okay, altså, What's the point? Altså, du bliver ikke perfekt. Slap nu af. Ja. Øhm, og det, den har jeg sådan, den der med ikke at blive perfekt, den har jeg sådan, tænkt rigtig meget over i processen med den her bog, hvilket er en virkelig, virkelig dejlig tanke, synes mm -hmm. jeg. jeg. synes, der er meget, enormt meget frihed i, at selv de mennesker, man kan beundre allermest, ikke er perfekte. Ja. Og, og det, det, det er lidt en kliché og sådan noget, men for mig er det også bare, altså nogle af de der klichéer bliver jo først erkendelser, når man bruger noget tid med dem. Og jeg øh, jeg rigtig gerne vil lykkes med alting hele tiden og gøre det hele perfekt. Og det må man bare sige, altså jeg er simpelthen så langt fra, at jeg kan lige så godt droppe det og så nyde livet lidt. Det er også det. Ikke fordi jeg ikke tror, at de stoiske principper er rigtige. De er jo også en gennemsyr den her bog også. Ja. med mere for ikke at holde mig selv op til en standard, som kun kommer til at betyde, at jeg føler mig som et, øh, et fejltrin hele tiden. Ja, og vi skal jo kigge på de gamle grækere igen. <clears throat> og inden vi kommer der til, så jeg hørte på et tidspunkt, ikke på et tidspunkt, i sidste uge en, en podcast af ham, der hedder Morgan Housel. Det er ham, der har skrevet The Psychology of Money, hvis du har læst den. Jeg kender titlen, <hømmen> ja, jeg har ikke læst den. Virkelig god bog, <hømmen> også hvis man ikke er interesseret i penge for den sags skyld. Nå, øh, han havde sådan en lang bit omkring øh, filosofer. Mm. Øh, og han var uenig i det synspunkt, som jeg nu vil fremdrage. Men nu vil jeg starte med fremdrage fremdrage synspunkter til dig. Det var en, en anden, tror jeg, filosof, der her for et par måneder siden har skrevet sådan en lang essay om at man ikke kunne bruge de gamle grækere til noget som helst. Mm. Fordi han sagde, at de levede i en helt anden tid. Mm. De levede jo indenfor, altså hvis vi tager et par romer og Cicero med, altså de levede nærmest indenfor et par hundrede kvadratkilometer. Mm. De havde ingen anelse om, hvordan verden så ud. Mm. De levede i et fuldstændig ancient samfund. De var på mange måder forrygte og havde vanvittige synspunkter. Mm. Og han sagde, at de nutidige filosofer er i virkeligheden meget mere belæste, har meget mere sans for det moderne liv osv. Så han sagde, at det er i virkeligheden dem, man burde studere. Hvad, hvad tænker du om det synspunkt? Jamen, jeg forstår det som sådan godt. Altså, jeg synes, min erfaring og mit syn på det er meget klart, at, øh, at jeg synes, at der er noget om det at være menneske, som er uforanderligt over ja. tid. Når, når alle religioner og alle spirituelle retninger dybest set siger næsten det samme, så tror jeg, det er, fordi det passer. Jeg mm. tror, der er noget om det at være menneske. Det er klart, deres samfundssyn og sådan nogle ting der det er, ikke, det er måske ikke det allermest relevante. Det er mere relevant i sådan en akademisk og en idehistorisk forstand, end det er relevant i en praktisk forstand. Altså, Platons stat har jeg ikke specielt lyst til at leve i. <laughs> øhm, så, det, så det er den ene del af det. Og det er klart, at med alting fra den tid, er der en masse øh, forbehold og en masse ting, man skal huske. Jeg prøver også at skrive det i bogen. Altså, de levede jo med, med et kvindesyn og, og et syn på, hvad, hvad, hvad der var okay i forhold til slaveri og sådan noget der, som vi ikke er enige i. Derfor synes jeg godt, man kan tale om deres idealer og om, hvad de troede på, fordi det, det er jo lidt ligesom... Altså ellers kunne vi heller ikke have kirker på grund af inkvisitionen ja. eller eller hekserafbrændingerne. Så du ved, jeg, jeg, enhver sådan udlægning af det det, det, det kommer også an på vinklingen. Ja. Man kunne også tage de samme tekster, jeg har læst, og vinkle dem helt anderledes. Så det, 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 er, jo, det er jo på sin vis rigtigt. Så synes jeg så til gengæld, der er et enormt problem i moderne filosofer, at de har så begrænset gennemslagskraft i offentligheden, mm. øhm, i den brede offentlighed. Jeg, jeg ser at desværre, at jeg synes, det er blevet, altså i min optik i forhold til deres gennemslagskraft, at det er blevet så akademisk en disciplin, hvor de er så langt ude på decimalerne, nogle af dem i hvert fald, noget af det de laver, at vi andre ikke har nogen chance for at forstå det. Og der kan man jo godt savne, hvis man, jeg er jo lidt sådan en, der godt kan lide gamle, altså jeg kan jo godt savne den der sådan, de franske eksistentialister, hvor Camus og Sartre ligesom fyldte, og det Beauvoir, altså der, det ligesom bare en, altså de var jo sådan nogle, nærmest nogle rockstjerner, og samfundsdebattører prægede samfundet enormt meget, mens de samtidig var virkelig, virkelig tunge, dygtige filosofer. Ja. Så jeg synes måske mere, det jeg, jeg er enig, men det kunne måske være rart, hvis der så kom nogen, der kom med noget. Ja. Og også tog det væk fra, at det niveau, hvor ingen af os kan forstå det, og kunne finde ud af at tage det ud til, til os andre. Ja, og jeg er, også, jeg er meget enig også. Jeg læste jo også retorik som uddannelse, så jeg har også kigget meget på dem. Og jeg tror, så jeg er også uenig med det synspunkt. Jeg synes, det er relevant samtaler mm -hmm. samtale at det tage. Det. Men som Morgan Housley, den her, den her sammenhæng, jeg også siger, som jeg er meget enig i, så handler det jo meget om det tidløse. Altså de idéer, der kan overleve i, lad os sige, 2.000 år, de har Både. altså noget robusthed i de idéer, der kom i forgårs. Det, det er mit, præcis mit syn. Og, og der er jo øh, sådan en novelty bias overalt. Det er der også i videnskaben. Og jeg har lært øh, meget sent i mit liv, der er masser af studier, jeg har citeret for 10 år siden, som var noget skrammel, mm. Men det var fordi jeg troede, hvis, der, hvis det var et videnskabeligt studie, så tænkte jeg, at det var rigtigt. Yeah. Øh, og nu har jeg ligesom lært mig selv den husker jeg der står nyt studieviser, så tænker jeg, men så kan jeg ikke bruge det til noget. Okay. Altså, hvis det, <laughs> hvis okay. det er nyt, så er det jo... Højst irrelevant. Ja. men mindre det bygger ovenpå, altså med mindre det er en ekstra decimal på noget, som vi vidste i forvejen, og så er det stadig ligegyldigt, fordi jeg skal bare kende basics. Jeg yes. har ikke brug for decimalerne i mit liv. Nej. Så er det sådan en meget god nyt studie. Nå, så behøver jeg ikke læse det. Det er en god huskeregel. <laughs> ja. så, så jeg er meget enig med, jeg vil bare tage den op her, fordi... Jeg synes, det er super relevant, fordi... Altså... Det, det er det. Jeg synes, det er super relevant spørgsmål, og, og, og hvis jeg ligesom kommer med at prøve at give et bud på, hvad nogen mente om lykke, så kan man også kan argumentere for, at de er relevante at lytte til. Ja. Øhm, og jeg synes da også, man skal være kritisk. Altså det, det, det er jo også det, jeg godt kan lide ved filosofien frem for religionen, at jeg synes jo, at filosofien kan tåle kritik. Den kan tåle en logisk gennemgang, synes ja. jeg. Jeg synes jo, det hænger sammen logisk, de pointer, de der mennesker havde. Øhm, så, så det er jo, hvis ikke det er en kulturel kritik, ville det være ærgerligt. Ja, og hvad tænker du så om, <clears throat> hvis vi tager sådan lige lykke lidt her generelt, og så går vi ned i de fire dyder mm. øh, senere. Øhm, fordi når man sidder og læser, sådan er det jo hver gang, man kigger, så læser man jo en sætning på, mm. jeg har noteret det ned, men jeg gider ikke sidde og læse det op, når, på side 122, mm. så har Seneca sagt det, der er Dose mm. har sagt mm. og tænker, ja, yeah, det er jo fuldkommen rigtigt, <laughs> det her. Og der kom 650 bøger om det sidste år, hvor der ja. står nøjagtigt, det samme. Så hvad er så grunden? Eksempelvis går du også lidt i det her med penges sammenhæng med lykke mm. og rigdom og possessions, og du kommer jo sjovt nok frem til, at det betyder ikke så meget, som man skulle tro. Mm. Hvordan kan det så være, at vi, vi, vi har intet lært? Øhm, jamen, det, det er et godt spørgsmål. Det kan man jo også stille til sig selv. Det kan jeg da i hvert fald tit. Øhm, jeg, jeg synes, at det, i hvert fald en måde at tænke på det på, som jeg gør, det er det der med, at jeg synes, der bliver lagt for mange mellemregninger ind at du ved, I, I, Aristoteles har den pointe, som jeg virkelig har brugt lang tid på at meditere over, og, eller ikke meditere over, men du ved, arbejde gå gå med, som jeg stadig sådan tænker på øh, dagligt nu, at det der med, altså det er en faktisk en ret vild indsigt af at alt, hvad vi gør, gør vi for at blive lykkelige. Det siger han. Ja. Alt, hvad vi gør, gør vi ultimativt for det gode, eller for det, man kan kalde lykken. Så det vil sige, at alle mellemregninger... Vi, vi taler meget om mellemregningerne. Vi taler om, hvor vi skal bo, eller hvad vi skal arbejde med, eller hvem vi skal være partner med, eller hvad for noget tøj, vi skal købe, eller et eller andet. Men i virkeligheden er det altså mellemregninger. Ja. Til det, der er formålet. Formålet er at være lykkelig. Ja. Så hvis man bare kan hoppe mellemregningerne over og sige, at jeg er lykkelig. Ja. <laughs> altså, du ved, det er ikke så nemt. Men, men i princippet, jeg synes, det fjerner noget kompleksitet i virkeligheden. Apropos det der med, at der er så mange lag på, nu skal man gøre det her for at blive lykkelig, nu skal man gøre det her, nu skal vi meditere, nu skal vi træne, nu skal vi leve længe, nu skal vi alle mulige ting. Men hov, altså lad os lige gå et skridt tilbage og se, hvad er det egentlig, vi gør alt det her for? Gør det en lykkelig ægte? Og hvis det gør en lykkelig, og det ikke skader andre mennesker, så er jeg meget, meget liberalt anlagt. Så synes jeg simpelthen bare, at man skal go ahead, om det er at bo på Ærø, eller at tage øh, rygeheroin, eller hvad man ja. har lyst til. Så, så for min skyld, at du ved, fred være med det. Men i virkeligheden taler vi om lykken, og vi taler bare om noget andet. Ja. Og det synes jeg er lidt sjovt. Ja, det er sjovt, fordi der er så mange ting også, og alt kan selvfølgelig ikke gøres op i studier osv., men der er jo lavet så mange studier af, af penge og materiale, mm utrolig lille sammenhæng med ens lykkefølelse. Mm. Den sidste, jeg faldt over, jeg skrev om det i mit nyhedsbrev, for det var sjovt. Der var nogle forskere, der havde gennemtrålet forskning i, hvordan man bruger sine penge, så de gør en mest lykkelig. Nu mm. Det synes jeg er meget sjovt, fordi alt handler om, hvordan får du flere penge, mm. hvordan investerer du smartest. Men de, siger, hvordan bruger du så de penge, du rent faktisk har fået, mm. til at få mest lykke? Og det er sjovt når de finder de ud af alle de samme ting. Okay. Du skal bruge penge på andre mennesker mm. end dig selv. Og så har det sådan en virkelig sjov en, hvor de kan vise ret sjovt med nogle ret gode data, at man bliver ikke lykkelig af at flytte i hus. Der er ikke nogen. Bare blive brugt i den der skådlejlighed. Mm. Du er lige så lykkelig. Man bliver heller ikke lykkeligere af at renovere sit hus. Mm. Og vi er i gang med en stor renovering, og vi bruger boksen på det, ikke? Og jeg kan bare læse Du bliver ikke lykkeligere, så det sjove er, mm. der står til gengæld, du bliver mere tilfreds med dit hus, mm. men du bliver ikke lykkeligere i Nej. dit liv. Og det er også det, som jeg i nyhedsbrevet til. Står på hendes gravsten. Han var tilfreds med sit, med sit hus. Ja, altså. Ej, det er sjovt. <laughs> du altså. ja. Så det, jeg bare, det er sjovt. Det, det er rigtigt, hvad du siger. Og det er jo en disclaimer, som, som du jo også har brug for at sige højt hele tiden, at det er jo en kliché. Men det er jo klichéer, fordi det er eviggyldige sandheder. Det er det. At vi bruger vores tid og energi og penge på så meget, som bare ikke gør os lykkelige i sidste ende. Og det er jo så der, hvor at hvis man til stedet for at arbejder med sin opfattelse af verden, og sin måde at være i verden på, så er der faktisk adgang til lykkes som som en erfaring løbende. Ja. Og det er jo det, jeg sådan sindssygt gerne vil hen til, at lykke ikke bliver et mål i fremtiden, eller et eller andet, vi kan opnå. Fordi det, det, find, det fungerer ikke på den måde. Der er også den der eh, moderne psykologiske teori, ja. eller hvad hedder det, begreb arrival fallacy. Ideen om, der er et sted, vi kan komme hen ude i fremtiden, eller i materiel forstand, som kommer til at gøre os lykkelige. Ja. Jeg tror ikke på den løsningsmodel, fordi så vil alle danskere være jublende lykkelige. Så vil vi simpelthen gå rundt i et land af Ole Henriksen, fordi, eller ikke alle, men du ved, for gennemsnitsdanskerne op efter, så har vi mere end rigeligt i det her samfund til at blive lykkelige. Ja. Det er jo ikke det vi ser, når vi går på gaderne eller når vi kigger i statistikkerne. Og så, så er det derfor, jeg synes, så, så det her er jo et andet sprog for noget, som jo findes på alle mulige andre måder i forvejen, men en anden måde at gå til det emne på at blive lykkelig. Man kan også gå til yoga med og Altså, du ved, jeg er ikke rigid på den måde. Det er bare en anden indgang i det, som måske vil øh, være til nogen. Ja, og det er jo en øh, smuk segway. Man kan mærke, du arbejder med kommunikation så dagligt. Det er jo en smuk segway over i øh, i det her med de fire kardinaldyder. Ja. Vil du sige lidt om, hvor de kommer fra? Så kan vi tage dem en for en og jamle lidt på dem. Ja, i virkeligheden er de sådan... Øh, altså i virkeligheden starter de, som øh, Platon skriver i Staten om, hvordan den ideelle bystat er. Og der lader han så Sokrates øh, udlægge, hvad hvad den by... Hvad der må ligesom være kendetegnende for de dyder, der, der præger den by. Og det er så dem, der på en eller anden måde bliver toneindgivende i forhold til også det personlige mm. i, i det personlige projekt i antikens etik om at blive lykkelig, at det er dem, man skal leve efter for at blive lykkelig. Øhm, så det, øh, det er dem, der egentlig, altså for storikerne, de, de sådan sætter den helt på spidsen. De siger, hvis man lever op til dem, så er man lykkelig. For så lever man op til det, man er skabt til som menneske, og så er man lykkelig, uanset omstændighederne. Mm. Og det er klart, jeg tror, de færreste af hvis vi ligesom blev. Øh, tortureret eller et eller andet, lige kunne tænke på kardinaldyderne og være lykkelige. Men, men i andre mindre ekstreme tilfælde, så synes jeg sådan set, at det er et okay bud. Ja. Og hvad er, hvad er dyderne, hvis vi tager dem lige en for ja. en til at starte med? Bare ved nævnes så skulle Jamen jeg til at sige. Jamen, det er, altså er vidst om modhold, retfærdighed og mod. Og det siger de ligesom, det er tilstrækkeligt til et godt liv, hvis du lever sådan. For det vigtigste er ikke at leve, det er at leve godt, som jeg citerer Sokrates for. Og det vil sige, at leve godt betyder at leve moralsk. Ja. Det vil sige, at prøv at være et ordentligt menneske. Og det synes jeg jo, inden vi dykker lidt mere ned i dyderne, det er jo sådan, altså jeg synes, det gør jo livet forbløffende simpelt. Hvis man prøver at være et ordentligt menneske, prøver at være god ved andre, god ved sig selv, god ved andre, så er man i mål. Ja. Og det er jo også lidt, når man tænker på sine børn, hvad ønsker man for dem? Jo, jeg ønsker, at de bliver lykkelige, og typisk set ønsker jeg bare, at de bliver nogle ordentlige mennesker, søde ved sig selv, søde ved andre, og bliver lykkelige. Og så er jeg faktisk ligeglad, hvilken profession, eller partner, eller livsførelse, de kommer til at vælge, hvis de lever op til de kriterier, ja, ja. så er jeg virkelig, virkelig glad. Altså, du ved, det vil gøre mig lykkelig, ja. at vide, at de, at de rammer den. Så, så, ja. så det er bare for at sige, at... Jeg synes i virkeligheden, at man kan godt gøre det lidt Altså nu kommer ned i detaljerne, så kan man godt føle alt muligt, man skal huske. Men i virkeligheden synes jeg, det er det vigtige. Jeg vil også, fordi det ligger inden for ens egen sådan kontrol, at bruge stodikkerne. Det er noget, man selv kan vælge at gøre hver dag, og så kan der ske alle mulige ting. Og man kan blive syg, og man kan miste folk, og man kan opleve sorg. Men, men det, man har rent faktisk kontrol over... Det er ret nemt. Altså du ved det ikke. Der er ikke en titel. Altså det er, det er faktisk en simpel et simpelt projekt. Det er super svært at gøre det hele tiden, at leve ja, op ja. til det, men, men i virkeligheden er det ikke sådan noget, man behøver at gå og have tusind huskeregler for, at synes jeg. Det, det er sådan en... Er jeg et ordentligt menneske over for mig selv, over for andre? Godt. Øh, så kan jeg leve med mig selv, og så, så ved jeg, at livet kommer til at give modgang og bøvl og besvær. Jeg ved, at jeg kommer til at fejle. Men, øh, men det er en vej til lykke, som man, som, hvor lykke også er vejen. Det er sådan ja. en øh, dobbeltheden i det. Og når man så går ned, og det er jo det, jeg godt kan lide i ja. dine bøger, det de er, at de netop er konkrete også. Du bruger dig selv meget, mm. men du er også god til at konkretisere forskellige situationer med venner og familie, hvor det kan blive relevant. Hvis nu vi tager den første, som er visdom i den række, fordi yeah. det står i bogen. Øhm, måske kunne vi bare starte med at sige, du har sådan en. Det sad jeg og over, for det kunne jeg godt lære noget af selv. At du har en, en regel, du har sat op for dig selv i forhold til, hvornår du har ret til at mene noget om noget. Yeah. Vil du dele dem, lytterne? Jamen, øh, det er en, en, en regel, som jeg med svingende held prøver at efterleve. Det er, at jeg skal bruge mere tid på at sætte mig ind i en sag, end jeg skal bruge på at mene noget om en sag. Og øh, det er fordi nogle af de der mediehistorier og ting, der kører, eller altså, du ved, tit bruger man rigtig meget tid på at snakke om dem med venner. Altså, så bliver det sådan en samtale i kantinen på arbejde, eller hvem man nu snakker. Det bliver sådan en, en almindelig samtale i ens omgangskreds omkring et eller andet, der er sket eller ikke sket. Og nogle gange slår det mig bare, at jeg har jo ikke læst de ting ordentligt. Jeg er jo ikke inde i dem. Jeg, jeg sidder jo bare og snakker om dem, fordi jeg har taget en hurtig beslutning ud fra sådan et 30 sekunders analyse, øh, ud fra hvad jeg plejer at mene om noget. Ja. Og det er jo virkelig en fattig måde at være i verden på. Især i en verden, hvor al viden er tilgængelig lige i vores lommer. Så ikke at gide at bruge tid på at sætte sig ind i det, men bruge en masse tid på at mene noget om det. Det er jo virkelig sådan en forbrydelse mod logikken, og mod, altså nærmest mod menneskeheden, har jeg lyst til at sige. Det er lidt forkert sagt, men altså... Det er jo at leve som en idiot. Ja. Og det, jeg helt, det tager jeg fuldstændig ansvar for, at jeg selv gør ofte stadigvæk. Men, men idealet må jo sådan set være at prøve at forstå verden, før vi begynder at mene noget om den. Ja, det er så sjovt, fordi at jeg har også skrevet en del om det selv, at at hjernen er indrettet til at være utrolig god til at kåbe i samtaler, hvor man indtager synspunkter, man slet ikke ved, hvad dækker over i virkeligheden. Ikke? Fordi der er jo, ligesom en, der er jo en, der er nærmest en social forpligtelse. Hvis nogen siger, hvad synes du om Israel og palæstina yes. Et eller andet hyperkompliceret. Og vi i virkeligheden bare har arvet et synspunkt, vi havde i, i gymnasiet, eller, et eller andet. så vil folk jo starte med at tale i Øst og Vest. Og det eneste, de har, de har hørt et, et, afsnit af Genstart, og måske The Daily, Præcis. hvis bølgerne er gået højt. jeg har ikke sat sig ind i uh, historikken, eller det har jeg jo ikke selv. Nej. Det samme med aktiv dødshjælp osv. Altså nogle af de allerstørste Præcis. ting. Der er der meget få af os, der egentlig har sat os ned og brugt tre timer på at prøve at sætte os ind i, hvad der egentlig op og ned i det her. Det er jo det samme med et folketingsvalg. Altså lidt med politik, fordi de færreste bruger rigtig tid på at sætte sig ind i tingene. Mm. Og jeg vil sige, jeg føler ikke særlig meget med i dansk politik for tiden, kun i sådan på helt overordnet plan. Altså, jeg, jeg føler jo egentlig dårlig, at jeg er i stand til at stemme, ja. hvis jeg skal være ærlig omkring hvad jeg ved, fordi ikke bare er jeg ikke nede i dybden på de forskellige partiers programmer. Jeg ved heller ikke, jeg tror, jeg har ikke viden nok om et du ved statskundskab, om, om samfundsøkonomi i virkeligheden. Ja. Altså, jeg ved jo ikke engang, hvad der virker. En ting er, at jeg kan jo dele nogle analyser <laughs> eller et eller andet, fordi jeg synes de lyder mere rigtige end de andre. Ja. Men jeg ved jo ikke, hvad der virker, og det, det, det kan man jo måske også spørge sig selv, om de virkelig ved. Altså, at, om de ved. Altså, ja, de, har jo... en, de har jo nogle bud, men de gætter jo, at finansministeriet regner milliarder forkert hvert år på vores budget, ja. vores fælles budget, og så er der jo ikke råd til, du ved, bøger i folkeskolerne og alt muligt andet samtidig. Ja. Så, så den der, altså lidt mere, altså det, det, for mig er det meget en ydmyghed, som, som Sokrates i virkeligheden var det er hans store idealer, synes jeg, ydmyghed over for, hvor lidt vi ved. Så det vil sige, hvis jeg siger at jeg stemmer på et parti, og du siger, at jeg er idiot, så, så, vil den sokratiske måde jo være at vise dig, at du nok heller ikke selv forstår, hvad du egentlig stemte på. Nå, så du synes, det er bedre, at skatten skal ned eller op, eller et eller andet, end jeg gør. Ja, ja. Prøv lige at fortælle mig det rationalet i det. Nå, okay, hvad så med det? Altså, du ved, så vil folk jo typisk, hvis man kører sådan en sokratisk spørgeguide igennem, vil de fleste man kender, ja, medmindre de arbejder professionelt med politik, øh, ikke aner, hvad de Nej. taler om overhovedet, og samtidig har man meget stærke holdninger, og dem der er på den anden fløj er enten, du ved, amoralske eller ja. idioter, øh, alt efter man ser det fra højre eller venstre fløjen. Ja. Og der er lidt mere sådan pff, ja, jeg ved det ikke. Der findes jo sådan et genialt begreb, apropos praktisk en praktisk øh, eksempel det du nævnte her, som hedder the illusion of explanatory depth, I O E D. Altså illusionen af, at man kan forklare sine synspunkter bedre, end man kan. Man har simpelthen lavet de her studier øh, med folk, hvor man så har for eksempel bedt dem om, så skal de svare på en skala fra 1 til 10. I hvor høj grad forstår du, hvordan en helikopter fungerer? Og så siger folk, 8. af, Otte, Jeg skal på aula. Jeg skal lave aftensmad. Jeg giver det en 8. Mm. Og så laver man det der. Så siger man, okay, tak. Jeg har lige et par spørgsmål angående den her helikopter. Ja, hvordan er det, den præcis kommer fra stillstand til at kunne løfte sig, så begynder folk at sidde og sige, Jamen, det er de der rotorer, der snor rundt. Jeg er det med på, men hvordan, hvad er det, der får? Og så tre spørgsmål senere siger man, hvor godt synes du, du forstår en helikopter? Så siger folk, to. Altså, Ej, det er sure. They don't know. Og det er samme med sådan et køleskab. Hvordan fungerer et køleskab? Hvordan, hvor, hvor god vil du være til at kunne forklare, hvordan et køleskab fungerer? Ni. Okay, hvordan bliver det koldt? Øh, fræren? Eller du? <laughs> They don't know. Det. Altså, og så svarer man igen, og det er jo også sådan, det deliberative demokratis. Ligesom retfærdiggørelse, det er, hvis nu det fungerede mere ideelt, mm. så vil man jo i konteksten af andres argumenter og refleksion finde ud af, at man ved meget mindre, end man tror, så mm. er det jo bare ikke rigtig mere. Det er jo det, og det er jo... Der er en ret sjov passage. Undervejs den er bog læste jeg roman Solar, hvor han har sådan tre fire sider, hvor han beskriver, jeg kan ikke mange sider der, alt det, han ikke forstår i sin verden. Jeg ved ikke, hvordan min ovn fungerer. Jeg ved ikke, hvordan min t-shirt er blevet lavet. Jeg ved, altså du ved, og det er bare så rigtigt. Ja. Vi Altså, moderne mennesker, der var, det er sådan et argument for, at vi skal lytte til de gamle. Altså, i gamle dage var folk, måske ikke lige romeriet, men altså sådan jæger ja, samler samlere, var meget mere kompetente mennesker, end vi er. Ja. Altså, de kunne læse vind og vejr, de kunne ligesom vide, hvad for nogle urter de skulle spise, de kunne sy deres eget tøj, de kunne alt muligt. Vi kan ingenting, den der, den der effektivisering. <laughs> vi, vi, er jo totalt inkompetente. Ja. Også ret sjovt, synes jeg, i um, The Triangle of Sadness. Har du set den? Nej, The Triangle nej. Of... Okay, no, det der er mega sjovt, nemlig også, hvor alle de der overrige ender så i, på en øde ø, og hvor den eneste, der kan finde ud af noget, det er hende der, der har været rengøringsdame, fordi hun er vokset op i den tredje verden. Hun er den eneste, der kan klare sig der. Og de er alle sammen fuldstændig inkompetente. Og på en eller anden måde, meget godt billede på den her civilisation, af alle de der fordele, vi har, gør jo også, at altså, vi kan ikke finde vej længere, vi kan ikke huske telefonnumre, nogle af tingene er ikke så farlige, men sådan, det der med, at vi ikke kan finde vej, og vi ikke selv kan mærke, hvordan vejret er, men vi skal se et tal på en telefon. Eller, du ved, ja. vi, vi, er jo, vi bliver jo mere og mere inkompetente på nogle områder. Og er det ikke også fordi, at, og der må du selvfølgelig bare rette mig, men er det ikke også noget det, du har arvet lidt fra? fra den historiske tankegang, eller i hvert fald det her med, at færdigheder er vigtigt. Det er også vigtigt mm. noget at kunne noget, bare fordi det er vigtigt at kunne det, tænke. det. Fordi folk vil jo sige til de der, vi siger, at oh, kæft, du er 80 år inde i, mm. det er jo lige meget at kunne et telefonnummer. Hvorfor skulle jeg bruge kolden til på yeah. det? Jeg skal kode, jeg skal lave AI, og yes. vi har fremdrift, fordi vi netop kan udlicitere til os nogle turbelige opgaver, men men det, der så også sker, det er, at vores kompetencer og vores færdigheder bliver mere og mere uhåndgribelige og abstrakt, og det er måske ikke så sundt for os. Ja, det er det. Jeg. Altså, jeg er jo så, øh den del, hvor jeg står ved og vil kæmpe for at være meget gammeldags, det er, at jeg synes, der findes noget, der hedder den virkelige verden. Og jeg accepterer ikke præmissen om, at den anden er lige så virkelig. Altså, der er nogen, der siger, at det er bare en hybrid virkelighed, de unge lever i. Det skal vi bare acceptere. De to verdener er lige vigtige. Den er, den er jeg slet ikke en. Altså, den accepterer jeg ikke. Ej. Det kan godt være, de er lige vigtige, men de er ikke lige meget værd. Den her verden findes ting, der sker her, findes. Det er det her, der tæller først og fremmest. Og jeg tror jo, det der med, jo mere vi fjerner os fra den, jeg tror jo, det var med til at gøre os ulykkelige, apropos tilbage til Pater på øh, pointe, at vi gør alt, hvad vi gør for at blive lykkelige. Hvor er vi ja. egentlig lykkelige? Jo, jeg er lykkelig i den virkelige verden. Det er her, jeg opnår rigtig lykke. Kan jeg have det sjovt, og kan jeg adsprede mig selv, og kan jeg gøre alle mulige andre ting i den virtuelle verden? Yes. Der, hvor jeg oplever lykke... Det er begivenheder, der sker omkring mig i den virkelige verden. Det er der, livet findes. Det er lige om lidt, nu kan jeg se at de der bag de der meget mørke gardiner, at det, det måske skinner solen ind, når jeg kommer ud. Okay, det er rigtigt, det bliver fedt, hvis den gør det. Det er ikke sådan en der i, i marts, det er ikke dårligt. Nej. Øhm, og det er ikke en lille ting. Og det er meget vigtigere, end at jeg går og kigger i min telefon, og ikke opdager, at solen skinner. Ja. Det synes jeg stadigvæk, uanset hvad der sker teknologisk. Et sidste spørgsmål til etteren her, og det kan godt være, at der slet ikke er noget andet end du egentlig skrev. Jeg synes bare, det var en sjov passage i afsnittet om visdom. Du kommer ind på øhm, på ligegyldighed som et begreb, mm. og du taler også om konstruktiv ligegyldighed. Ja. Hvad, hvad, kan du pakke det lidt ud for os? Om det er en af mine store øh, egne personlige øh, ting, jeg, jeg, jeg sådan prøver og huske dagligt, Jamen det er egentlig, altså vidstom betyder også at vide, hvad der er noget værd, og hvad der ikke er noget værd. Og langt, langt det meste i et liv er ligegyldigt. De ting, der tæller, er ret simple og ret få. Og hvis man ligesom misser dem til fordel, for at løbe rundt efter alt muligt andet, så misser man sit eget liv. Ja. Og, og historien kan man sige, at det vigtige i et liv er at være et ordentligt menneske. Ja. Du ved, det er vigtigt. Det skal du fokusere på, hvis du går over i et tvivl, og være noget for andre. Alt det andet, alle detaljerne, det er bare støj. Og der ja. er jo også, jeg har læst nogen, jeg har ikke, jeg har ikke særlig meget, jeg har, jeg har så lidt forskning med som muligt, fordi jeg er en meget dårlig researcher, jeg hader de der med, jeg, jeg er ikke god som dig til at strukturere det på en god måde, så jeg, jeg, jeg vil ikke have det med. Men jeg kan bare huske, at jeg læse en gang, og lytte til noget om, om hukommelsen, og det der med, at vi glemmer jo næsten alt, vi oplever. Ja. Fordi ellers har vi ikke bombebredt det nok. Så vi glemmer 99 af den film, vi så for to timer siden. Altså du ved, ja. det betyder jo også, at næsten alt er ligegyldigt. Så det vil sige, de ting, man så ophøjer i sit bevidsthed og siger, at det er vigtigt det her, der skylder man sig selv at sige, jamen er det nu også det? Er det nu ægte vigtigt, om en eller anden klaphat på internettet synes, man har skrevet en lortebog? Er det, er det, altså, er det ægte vigtigt, eller er det ikke? Ja. Øh, og det er jo, hvis, ikke man, hvis man glemmer det, så lever man i verden, hvor alt er vigtigt, og det hele bare er enormt afgørende. Og sådan, noget. det er det ikke. Ej. Det, man kommer til at kigge på, når man kigger tilbage på sig selv og sit liv, det er ret overbevist om, nemlig ikke at renovering af huset. Det er stemningen i køkkenet, når børnene kommer ned lørdag formiddag. Det er nok der, du tænker på, når du sidder i en lænestol en dag forhåbentlig og ryger, ryger hash sammen med de andre nede på Sallingvej. Det er dig, der skal invitere mig. Det er dig, der har adgang til den. Jeg kom ja, bare ja, som ja, jamen, jeg, jamen, jeg var også med en i hånden altid, så jeg, jeg kunne ikke... ikke uh... I gik simpelthen ind til rockerne hånd i hånd. Nej, ja, det er ikke bare galt. Men der, var ligesom en, uh... der var en, der kendte, kendte miljøet bedre, end jeg gjorde. Lad mig sige sådan. Ja. øhm, <laughs> um... Ja, så, så, det, det meste er mest irrelevant. Og ja. det, det, er bare enormt rart, fordi vi lever sådan, åh, oh, alt er så vigtigt, og oh, folk sidder det der skide hastetegn på mail, så oh, det er så vigtigt, at der er en notifikation. Er det ikke vigtigt? Nej, og hvad gør man så? Du siger selvfølgelig det med, at man kan spørge sig selv, er det ægte det vigtigt? Hmm. Jeg læste også som en anden en, og det er selvfølgelig svært, når man er oppe og skændes i sit parforhold, eller hmm. man har en dårlig dag, men der var også en, der havde sådan en regel, jeg kan ikke huske, jeg tror hun kaldte det 10-10-10-reglen, som er sådan noget med, hvor vigtigt er det om 10 sekunder, 10 minutter, 10 måneder og 10 år. Ja, ja. Det kræver selvfølgelig, at jeg kan slå min rationelle del af hjernen til, men det er faktisk meget godt. Det er ved, super godt. Hvor, god hvor vigtigt er det her om 10 minutter? Ej, ikke, ikke så vigtigt. Hvad med om 10 måneder? Allerede fuldstændig ligegyldigt. Om 10 år, hvor man tænker, tænk, jeg brugte en halv dag af mit liv på det her. Det er det. Oh. Men, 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 men har vi andre ting fra grækerne, romerne, nogle af de her mennesker, der kan hjælpe os? For det ene er, alle folk vil jo for så vidt være mm. enige i at sige, at vi skal fokusere på de vigtige ting. Detaljerne er ikke så afgørende, men mange af os lever et liv, hvor vi lever det helt anderledes. Nej, jeg tror ikke. Altså, jeg, jeg, jeg synes faktisk, at en af de store pointer for mig, også for mig selv, og som også synes jeg er i bogen, det er jo det der med, at selvreflektion ligesom er en nødvendighed ja. for at leve godt for de fleste af os. Der kan godt være, at der er nogen, der bare kommer perfekt ind i livet og bare har haft den perfekte opvækst, og de kan bare leve lykkeligt øh, automatisk. Jeg, jeg har ikke rigtig mødt dem endnu, men det kan godt være, at de findes for os andre vil til sige selvreflektion, det er faktisk det, der trækkede jo. Og det er jo, altså, der kan man sige sådan, at mindfulness jo ikke er en dårlig ting, fordi det hjælper til det. Ja. Til evnen til at træde lidt ud af øjeblikket. Og det hun gør, der er jo også noget, altså Storikon anbefaler det, jeg, jeg tror Epiktet der siger det i forhold til nydelse. Han siger, inden du nyder noget, som du har mulighed for, så tag lige et skridt tilbage og overvej, hvordan du vil have det efter, og om du vil være stolt af at modstå den her nydelse, eller om du vil ærget over have taget den. Mm. Og det er jo lidt den samme i et parforholdsgeneri. Hvis man formår meget, meget svært i sådan en situation at træde et skridt tilbage, og så sige, hmm, altså, hvordan vil jeg have det ved at hisme op nu, og hvordan vil jeg have det at sige, prøv at høre, øh, lad os tage det på et andet tidspunkt. Det er jo også en anden en. Det er noget, jeg selv har lært i livet, synes jeg, at altså tit det, der, det gamle råd med at sove på ting, ja. er rigtig godt. Ja. Altså, det er rigtig, rigtig, rigtig godt, fordi man er lige op og kører over et eller andet, og man har fået et eller andet, og man har lyst til at give en respons. Og det, det, der med at, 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 være bevidst om, at når man vågner om morgenen, så er der faktisk ret nulstillet mm. øh, tit. Og så hvis det stadig er vigtigt dagen efter, så skal man jo gøre noget ved det. Men, øh, men man har det typisk ikke. Jeg ikke altså, den der ophidselse forsvinder jo. Ja. Altså, man er jo ikke sur. Det er svært at være sur i dagvis, synes jeg. Ja. Det kan godt være, der er nogen, der kan finde ud af ja, det, det, det. kan jeg ikke. <laughs> ja, kan jeg, ikke kan godt lige være sur i kort øjeblik, eller, altså, du ved, men, men det, det, går som regel over ved at sove. Altså, jeg, jeg synes, det er med at sove på, det er sindssygt altså for mig selv, øh, hvis der er noget, man har lyst til at svare øh, hissigt især. Ja. Hvis man kan mærke, at man sådan i spænder musklerne, mens man skal til at skrive, så skal man typisk lade være. Ja. Øhm. Jeg tror bare, vi går videre, Niels. Ja. Vi har nogle andre ting, vi også kan nå. Vi kunne sidde flere timer. Eller, det, det, har du ikke tid til. Men det kunne jeg kunne holde dig i lang tid. Det kunne være hyggeligt. Øhm, nummer to, det er mod. Ja. Yeah. Hvornår har du sidst gjort noget selv, der var modigt? Uh -huh. det er et godt spørgsmål. Jeg synes, det synes jeg ikke... Øh... Jeg synes jeg ikke nødvendigvis, at jeg har gjort noget, jeg lige kan komme i tanke om, der er super modigt øh, på den store klinge. Jeg øver mig i sådan lidt mere hverdagsmod, synes jeg, i forhold til at øh, sige min mening. Mm. Altså, du ved, jeg er en kæmpe pleaser og af natur, og vil sindssygt gerne have, at alle kunne lide en hele tiden. Og det kan blive sådan en rigtig dårlig måde at leve på. Det er klart, jeg kunne have tænkt normalt over den her med mod, fordi jeg synes, det er nok, altså... Ja, det er det, det kapitel, jeg synes er sjovest selv at skrive, fordi, det er, altså det, fordi fraværet mod er så yndigt. Ja. Både på den store og den lille skala, at, øh, at det der med ikke at, altså at sige sin mening, også når det betyder, at folk ikke kan lide en, ja. det, det synes jeg er enormt. Det, altså, det øver jeg mig på, fordi alternativet er jo, at man ikke siger det, man mener. Og det har man ikke, er, er, altså man er uærlig, ja. og det irriterer mig Hver eneste gang. Jeg, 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 gør det. Altså nogle gange skal man selvfølgelig være social og bare få ting til at glide. Det er jo ikke sådan, at man bare hele tiden skal være sådan en helt radikalt menneske. Øh, men de der gange, jeg, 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 synes, man kan mærke det meget tydeligt sådan på sådan en mavefornemmelse bagefter. Sådan, det, det mente du ikke helt. Eller sådan, der var du der gik du sgu over din egen integritet. Så på den måde er jeg meget ops på det i, i det nære. Ja. Øhm, ja. Jeg talte med Eske Villerslev, som er med i, i den her sæson af podcasten også. Et meget meget vanvittigt menneske. Han udgav jo også bøger hos jer. Han er modig. Ja, han er, det, er ægte modig. Det, det er ægte mod. Og så siger han sådan halvvejs igennem, han er lige snart med at have og, og hans ven var rødt gennem isen, og han har reddet ham med hans geværkolbe. Så siger han så, nu er jeg jo ikke modig. <laughs> og så siger jeg til ham, okay, jeg tror faktisk, jeg var lidt uhøflig, jeg sagde, ah. det er jo noget vrøvl. Altså enten så er du, altså, enten så uintelligent, tror jeg, fik sagt til den verdensførende DNA-forsker, eller også er du naiv, eller også er du helt og så sagde han jo bare, at det var jo egentlig bare den kontekst, han var havnet i. Mm. Og så fortalte han, at de der pelsjæger, de var modige, mm. fordi det var tid og penge, så de gik bare altid ud på isen, og han sagde, derfor de blev så gamle, fordi halvdelen af dem døde, de røg igennem og så, videre. Mm. så han var bare sat i en kontekst, hvor han i virkeligheden på mange måder virkede som den mindst modige, mm. men for os andre tastaturkriger herhjemme, der virker han jo som sådan en fuldstændig forrygt modig person. Ja. Så er det ikke også noget med, at vi har fuldstændig forvanskelige ideer om, hvad mod egentlig er? At mod kan også være at sige sin mening. Mod kan også være at tage en svær samtale, eller? Jo, altså jeg, jo, jeg synes, jeg ser det. Altså, man kan i hvert fald se det på flere niveauer, synes jeg. Og øh, altså, mod er jo også altså, jo, det, det synes jeg, men, men, men derfor synes jeg stadig, at vi skal lade os inspirere af mennesker som ham. Altså, mm. du ved, og han, ligesom ham bliver inspireret af, af dem, der går hen over isen, som er, ligesom er, lever med det hver dag. Jeg synes jo også, at vi skal lade os inspirere af Alexej Navalny over i Rusland, fordi at nej, mit livssituation er ikke den samme som, han, som den, han valgte at leve, og det mod, han viste ved at rejse tilbage til sin sikre død for det projekt, han troede på. Ja. Men du ved, en eller anden dag, så kan det altså godt være, at der står nogen ved vores grænser, som vi gerne vil have ud. Og der har jeg sådan, en, lov, sådan set lovet mig selv, at uh, skulle det øjeblik komme, så vil jeg ikke gemme mig, øh, fordi at det er de mennesker, man beundrer. Det er dem, der tør at uh, sætte noget på spil rigtigt. Ja. Øhm, det har jeg tænkt meget over, fordi jeg synes, at, det, at det, det, det er sådan ret ynkeligt meget, at den måde, vi lever på i det her samfund, samt, altså, samtidig med, at der er faktisk en, en hvor, rigtig hvor er det, du trussel. ser det der? Jeg er godt klar, at du selvfølgelig siger det også med medfølelse, men, men du bruger ordet ynkeligt. Hvor er det, du ser det i vores samfund? Hvad, hvad, er det for nogle adfærd, du sådan... Jamen, jeg synes bare, der er, jamen, jeg synes bare, der er noget om, Ja, altså sådan rent principielt, jeg tænkte virkelig over de sidste måneder, måske siden Ukrainekrigen startede, at det der med, at vi er et land, der ikke kan beskytte os selv, og vi bare hele tiden har sagt, at det er nogle andre, der skal gøre det for os, og de andre må heller ikke sætte atomvåben hos os. De må godt beskytte os med atomvåben, men de må ikke stå hos os. Og vi vil heller ikke betale så meget til forsvaret, som vi skal. Det synes jeg er super yndigt som, som sådan et samfund. Ja. At tænke på, okay, vi har så lidt respekt for det, vi har, at vi ikke gider forsvare det selv. Det må nogle andre om. Mm. Det jeg har jeg over, fordi det, altså de der sådan lidt gammeldags æresbegreber kan vi synes jeg, godt der, altså kan vi godt det genopstøve på, på en fornuftig måde. Det er klart, det skal ikke blive til noget negativt, men der er noget over at leve med ære og, og, og selvrespekt, hvor det der med bare at lade andre klare vores problemer. Det synes jeg er en ret, ret fattig samfundsmodel i virkeligheden. Ja. Hvis man sidder her og tænker, at man gerne vil arbejde med den dyd mod. Ja. Hvordan vil du... Hvordan vil du jeg går, det er ikke, det er ikke en selvhjælpsbog, du Nå, har lavet her, men, der er, masser af inspiration. Også, altså, i, man... Nå, men jeg tænker meget selv på det der med... Altså det her på selvreflektion, det er, hvornår er det, men der er noget, man ikke gør, fordi man ikke tør? Altså det, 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 er de små spørgsmål til en selv. Hvornår er, det, der, hvornår er det, der holder mig tilbage fra at gøre det her, at jeg ikke tør? Om det så er at skrive til en eller anden partner, man gerne vil mødes med, eller om det er at sige det til chefen, man gerne vil. Hvornår er det mod, der holder mig tilbage? Ja. Og ikke et eller andet andet. For tit lyver vi jo for os selv og siger, at det var ikke mod, der holdt mig tilbage. Altså, så, så kommer vi slet ikke så langt, så, så kalder vi det noget andet, det er, at vi ikke tør. Det mm -hmm. er det, vi gerne vil. Så, så for mig er spørgsmålet hele tiden, hvornår er det, det er mit mod, der står i vejen for, at jeg gør det, jeg rigtig gerne vil. Øh, og det er ikke, fordi jeg er ikke sådan en, der har behov for. Jeg tror ikke, det vil hjælpe mit mod at bungee jumpe Altså, jeg tror ikke, det vil gøre en stor forskel. Jeg har prøvet det gyldne tårn, og jeg havde det simpelthen så forfærdeligt, og jeg tror ikke, jeg er blevet modigere menneske af det. Øh, Altså, du ved, så jeg tror ikke, det hjælper på mig på den måde. Jeg har nogle tænkt, at man kunne gøre et eller andet sådan de der... Den der type ting. Jeg tror mere, det er den der bevidsthed i det daglige om det liv, jeg gerne vil leve. Det menneske, jeg gerne vil være. Hvornår er det mit mod? Ja. Øh, står i vejen for det, mit manglende mod? Det synes jeg er et super dejligt enkelt spørgsmål, man kan stille sig selv. En anden ting, jeg også <clears throat> faldt over det her, som så var sådan en god reminder i det her afsnit her, det er, at du, øh, du citerer... Øh, den øh, libanesiske, tror jeg, han er, matematiker og filosof Nassim Taleb. Han har skrevet en bog, der hedder Skin in the Game, ja. som basically handler om, at man skal enten have skin in the game, eller så skal man holde sin mund, hmm. tror jeg, hvis nu vi opsummerer mm -hmm. meget, meget parafraserende hans hovedargument. Ja. Og det har, jeg også, det har jeg selv prøvet at tænke over det her med, hvis, og jeg ikke, jeg fejler dagligt, men jeg prøver altid at tænke på, hvis jeg ikke har en aktie i den her problemstilling, hvis, hvis jeg ikke har noget på spil selv, så skulle jeg måske egentlig nok have det courtesy til at blande mig udenom i virkeligheden. Det er jo, jeg, jeg er meget enig, og det er jo lidt sådan apropos sådan noget MeToo og racisme og sådan noget. Du ved, altså, det, det var en, der skrev på et tidspunkt med hele det MeToo. Altså, måske skal mændene også bare lyt, lytte, ikke? Ja. Og det synes jeg sådan set er meget rigtigt. Nå, men du ved, jeg kan heller ikke fortælle, hvordan det er at vokse op som brun i Danmark. Jeg, altså, du ved, jeg kan ikke... Hvem er jeg til at have en holdning til det? Ja. Lad os høre på de mennesker, der oplever det, og lad os tale sammen om, hvordan vi kan komme videre. Så jeg, jeg synes nemlig, det er et sindssygt godt princip, Øh, og det der med at... Altså, det er også på sådan noget anonymitet, når folk sidder og diskuterer på nettet anonymt. Altså, hvad fanden er det for noget? Ja. Altså, hvis du ikke engang tør lægge dit ansigt og dit billede til dine holdninger, så synes jeg jo ikke, det er noget værd. Nej. Og i virkeligheden burde man være. Altså, de der, altså, jeg synes jo nærmest, at det burde være et krav, at man skulle. Fordi det, den eneste måde, vi kan rydde op i tingene, hvor det er sjovt nok, jeg har tænkt meget over det. LinkedIn for har jo lidt sådan... Det er blevet sådan lidt ufi. Ja, sådan om det er bare sådan en jubelfabrik og sådan noget. Det er det også, og alle mulige ting. Men ved du hvad, jeg tror, der er godt ved LinkedIn, det er, folk har deres arbejdsgiver, deres karriere på spil, når de skriver noget. Yes, sir. Det er simpelthen ret opdragende for, hvordan man skriver til andre mennesker. Og hvis alle havde det på Facebook og Instagram og Twitter også, så tror jeg simpelthen, at stemningen ville anderledes. Jeg, tror, du har fuldstændig ret. Der vil sikkert til at blive lige så kedeligt som på LinkedIn ret hurtigt. Yeah. Men øh, det er jo blandt andet derfor, jeg, jeg er kun på LinkedIn. Jeg har, jeg har selvfølgelig Facebook for mm. at annoncere for alle mulige ting. Jeg synes, yeah. folk skal købe, så jeg kan renovere min facade og blive yes. tilfreds med mit hus. <laughs> men, øh, men, samtidig så kommer jeg så ind med en fejltagelse på Facebook i et kommentarspor. Mm. Og, så bare på sådan nogle mine så folk, de sviner mig til. Ej. Altså sådan, hvor jeg tænker, wow, en vipserede og lave noget. Jamen, man også hører sådan på, jeg er aldrig på Twitter længere, mm. men man hører også bare, det er sådan noget, folk, de bare prøver bare at losse hinanden væk, og det er bare super bestialt. Og på ja. LinkedIn, der er det super godt gået, like ja. eller ikke noget. Og det tror jeg lige præcis er... Du har dit navn, og du har din arbejdsplads derinde. Og ved du hvad, jeg, på den måde synes jeg egentlig, at LinkedIn afspejler det offentlige rum bedre. Mm. For det er jo sådan, det er i det offentlige rum. Der går folk jo ikke rundt og, rundt og råber til hinanden, fuck noget <laughs> grimt hår, eller et eller andet. Det gør man jo ikke, fordi i det offentlige rum, har vi også konsekvenserne af vores handlinger med os. Ja så på den måde kan man sige, at den her LinkedIn afspiller måske, hvordan vi egentlig omgås sit offentlige rum ja. bedre end de andre platforme, hvor det, altså, det er jo ikke mening, at mennesker, der aldrig har mødt hinanden, skal sidde og have holdninger til hinandens udseende, eller om deres bog, eller et eller andet. Nej. Øhm, ja. no. Nå. hvad du hedder, vi skal, vi skal videre til nummer tre. Det er mådehold. Ja. Mere aldrig nok. Mm. Jeg sad og ventede på, at det skulle være det sidste afsnit, men du smed den ind som træen der. Ja. Sikkert er der nogle strukturelle årsager også. strukturelle årsager. Ja. Hvad, hvad, hvad ligger der over det her mådehold her? Jeg har en masse tanker om det også. Men... Jamen, det er jo, at det handler jo grundlæggende om evnen til at kunne styre sig. Altså både sine følelser og sin valg, altså evnen til rent faktisk selv at være i førersæde for det, der sker i ens liv, på vaner og alle de der ting. Altså nok. altså, egentlig, hvad, man, hvad er det, man rent faktisk gør? Fordi uden mådehold, så er du slaver dine følelser. Du bliver trukket rundt af dine følelser og impulser. Øh, uden mådehold, så kan du heller ikke styre, hvor meget du køber ind, eller hvor meget du forbruger. Eller, altså du ved, mådehold er simpelthen en nødvendighed for at være lykkelig. Ja. Fordi uden mådehold, så får du aldrig nok. Nej. Og uden mådehold kan du ikke styre det, uden, kan du ikke have nogle gode relationer. Du kan, altså, hvis du går ned i supermarkedet uden mådehold hver dag, så kan det godt ses på et tidspunkt, ikke? Og det kan godt ses på din bankkonto, på dig selv, og på din psyke og alt muligt ting. Så du ved, i sådan en verden af overflod, som vi lever i, både i forhold til konkrete fysiske ting og, og i underholdning og muligheder. Så hvis ikke vi styrer os selv, så kommer Mark Zuckerberg og, og slukker for din Instagram-profil klokken 10 om aftenen, så du kan komme i seng. Det er kun dig selv, der kan gøre det. Så hvis ikke du kan styre dig, så er der nogle andre, der kommer til at vælge, og de vælger, du bare skal, skal hele tiden mere og mere mere. Ja. Og der er måske et af de allerletteste eksempler at bruge her, er jo også sådan noget som privatforbrug. Øh, nu taler jeg om Morgan Housel, tilfældigvis, ham der har skrevet bogen The Psychology of Money, <clears throat> som jeg anbefaler meget. Øh, og nu, det er det der ord, man har, udtryk, man har på engelsk. Øh, Stop the gold posts from moving. Mm. Og han siger, at den, den single most important financial discipline, det er for the financial goalpost to stop moving. Mm. Fordi hvis du, så tjener du 5.000 kroner mere, jamen så tager du et sted hen på ferie. Yes. Så tjener du 3.000 mere, så er der også råd til halvanden skiferie. Mm. Så får du 2.000 mere, så laver du renovering. så får du lidt, altså, Hvis du ikke kan få de der målstolper til at stå stille, så kan du aldrig nogensinde vinde. Mm. Og af grund til, at jeg blev kom til at tænke på det, der er læst i bogen, det er, fordi du har den der i bogen der har du den der nok-liste, ja. tror du, du kalder den. Vil ja. du forklare, hvad det er? Synes, det er en dejlig, enkel måde ja. at arbejde med det på. Jamen, det var egentlig bare mig selv, der sådan relativt hurtigt og intuitivt, den er ikke super gennemtænkt eller redigeret, det var egentlig bare et forsøg på at gøre det sådan nogenlunde øh, fra toppen af, af hovedet øh, ærligt. Øh, jamen, det var listen over de ting, der egentlig gør mig lykkelig. Ja. Og, og bare prøve at lave det for sig selv. Det vil sikkert se lidt anderledes ud i dag, men mange ting vil sikkert være det samme. Ja. Øh, og det er jo bare en god øvelse, fordi hvis nu vi siger, at målet med livet er at blive lykkelig, skal vi så ikke bruge fem minutter, tre minutter, på at sætte sig ned og lave en liste over, hvad det egentlig er, der gør en lykkelig, hvornår er det, man oplever sig lykkelig. Ja. Og det sjove var, at på min liste er der ikke dyre ting, der er bag boller, drikke kaffe, være sammen med mine børn, være sammen med mine venner og drikke nogle øl. Det kan gøres for et par hundrede kroner. Mm -hmm. øh, der er at guitar for mig selv. Der, er, altså, der er alle mulige ting. Løb en tur. Altså, det, det er ikke særlig... Det, det, er, en, det er nemme ting. Ja. Det er ting i den virkelige verden, og det mange... Nogle af med, er, er med mig selv, men mange er også med andre mennesker, og det, det, kræver ikke en stor økonomi. Altså, mm -hmm. du ved... Og det er jo bare tankevækkende. Fordi jeg synes selv, jeg har jo selv også været sådan en del af det der velstandsboom i Danmark, og så skulle vi alle sammen prøve Michelin-restauranter og sådan noget. Og, helt ærligt, jeg har slet ikke forstand nok på mad. Altså, du ved, <laughs> det er endnu en ting, du ikke ved noget om, jeg har. Ja, og, og, også med vin. Jeg, har, altså, jeg gider ikke have forstand på vin, fordi det er for meget arbejde. Altså, det er ikke, fordi jeg, jeg skal se ned på andre folk, der har. Jeg synes bare, det tager for lang tid. Jeg vil hellere bruge min tid på noget andet. Ja. Så jeg har ikke forstand på vin. Jeg har ikke forstand på mad på det niveau. Altså, så serverer et eller andet, der er trukket ud af røven på en anden kraps et eller andet sted, øh, og så et glas vin, der, der smager af prut. Ja, præcis. Øh, det, det er spildt på mig. Ja. Altså, og det er naturvin. Åh, oh, gud, lad nu være. Og please don't. <laughs> øh, nej. Så du ved, det. Og, det er ikke, og det er ikke for sådan at være øh, efter dem, der kan finde ud af at sætte pris på det, fordi jeg, jeg, har også haft, altså man har gode spiseoplevelser, det er ikke det, men jeg kan bare huske en gang, hvor jeg var på sådan en Michelin-restaurant, fordi jeg skulle fejre, jeg havde fået øh, nogle penge som ung, og sådan, du ved, eller sådan som 30 år, eller sådan noget, med, min en ekskæreste, otte retter, vinmenu og et glas champagne inden. Jeg kan bare huske den følelse, jeg gik derfra, men jeg havde det så dårligt. Altså, det smagte jo super godt, men jeg, det, jeg bedst kan huske, det er følelsen af, hvor dårligt jeg havde det bagefter. Jeg var fuldstændig overmæt, og jeg havde selvfølgelig bundet alle de der 6-7 glas vin, og det altså, du ved, jeg havde om jeg havde det så ringe, og det er på en eller anden måde et meget godt billede, synes jeg. Det kan være, at jeg skulle have skrevet det med i bogen. Det er et meget sjovt eksempel. Fordi det er bare et godt billede på, at det var, det var ikke, fordi maden ikke var lækker. Oh, ja. Og det er ikke, fordi det ikke var en dejlig aften ude. Og det var slet ikke, fordi der var noget galt. Men dybest set, da jeg kørte derfra i en taxa, havde jeg det bare super ringe. Og ja. var, du ved, 3.000 kroner fattig, eller hvor meget det var. Ja. Øh, altså, du ved, der, du ved, en bøf med pomfrit og, og øh, et, lavet et godt sted, og en flaske jævn vin derfra, der tror jeg, jeg har, haft det meget bedre. Ja. Og der er også sådan en uh, lykkeforsker, der har jo den der distinktion imellem, og nu parafraserer jeg, <clears throat> men være lykkeligt i sit liv og for sit liv. Mm. Forstår så hvis nu du penger mig på en sms 50 gange på en dag, og jeg skal svare, hvor glad er du lige nu? Mm. Og det er jo sådan noget med, men hvor glad er du, når du sidder og ser den mm. sidste afsnit af Succession mm. eller, et eller andet, ikke? Versus, hvor glad er du, når du spørger mig på en skala, hvor glad er du for dit liv ja. generelt set? Jeg tænker på mange af de ting, du lister her. Der vil man både være glad for at lave det, og det vil bidrage til en glædesfølelse for sit liv. Yes. Hvis jeg skal være ærlig, så er der jo nogle gange, jeg elsker jo at være sammen med mine børn, og det siger mm -hmm. jeg ikke kun, fordi vi er på bond. Mm -hmm. Men ja, også mange gange, hvor jeg synes, at det, som egentlig burde give mig glæde, jeg egentlig synes, det er kedeligt. Jeg yes. skal vi spille et spil, og oh, så lad os spille en masse dår. Yes. Men jeg sidder egentlig bare og venter på, at det er slut, for jeg synes, yes. det er ham kedeligt. Men når dagen er slut, og jeg tænker tilbage på min mm -hmm. dag, så tænker jeg fed dag. Vi fik også spillet et spil. Yeah. Kan, jeg, jeg ved ikke, om der er et spørgsmål gennem det. det måske lige mere det der med, at meget af det, vi jagter, er jo også lykke i nuet, eller glæde i nuet, den gode Netflix-film, den sjove lille katte-meme, eller ja, et andet. Ja. Men når vi så kigger tilbage på dagen, tænker vi, at det dag, jeg bare siddet og scrollet. Yes. Så, så der er en, for mig er der sådan noget med, at det gode liv samtidig er bedre, når det er overstået. Kan du følge mig? Ja, ja, og det er, jo, det er helt enigt, og jeg helt enig i. Jeg er meget på den der, altså, det er jo ikke altid, at jeg har lyst til at sidde og læse bog i min søn en halv time. Mm. Men når jeg gør, altså jeg er jo glad for, at jeg har gjort det altid. Så det ja. er også den der, nogle af de ting, det er jo ikke altid, man har lyst til at træne eller løbe en tur. Uh, det er jo ikke altid, det er lysten, der driver værket. Mange, nogle af de ting er jo også nogle, man er glad for bagefter. Ja. Og det synes jeg, jeg synes selv er en ret god målestok. Det er, hvordan man har det, efter man har gjort det hvis man ligesom har været et røvhul over for nogle andre, så har man det typisk, medmindre man har en eller anden alvorlig øh, personlighedsforstyrrelse, så har man det typisk rigtig dårligt bagefter. Ja. Og hvor, hvis man lavede et eller andet fornuftigt, altså jeg har det også godt, øh, i går fik jeg du ved, vasket to vaske og trænet derhjemme, og, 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 du ved, så har det godt med, mig selv, fordi det var ikke, jeg havde ikke specielt sjovt, at jeg vaske der sammen, det var ikke, fordi jeg nød at træne egentlig. Nej. Men, øh, men når jeg gik i seng med sådan en tilfredshedsfølelse over, at, øh, at jeg har gjort noget nødvendigt, som, øh, som, jeg, som jeg ved, jeg bliver glad af øh, resten af ugen, og hvad tænker du så? Med jeg kan ikke lade være stille opfølgende spørgsmål, så jeg mm. nok gå videre. Men hvad tænker du? For det var også her i indledningen, at du sagde det her med, at du måske var blevet så fokuseret på at gøre alle de rigtige ting, ja, ja. at du faktisk lidt havde glemt at bare nyde og flade ud og se noget Netflix, det, eller det. At nyde at gøre det, i anførselstegn, forkerte. Yes. Hvordan finder du selv balancen? Jamen, øh, den øh, arbejde, altså, jeg har lovet mig selv, at jeg skal... Øh, at jeg har jeg lovet min psykolog også, at jeg skal tage roligt pot nu. Hun spurgte, hvad så når bogen er færdig? Og så sagde jeg, at jeg skal simpelthen slappe lidt af og gøre et eller andet dumt og ryge noget pot eller et eller andet. Og så sagde hun, at det lyder som en god idé. Så det nu, nu, jeg ved bare ikke, hvordan man køber det, og jeg, jeg gider ikke ryge tung hash. Hvad, hvad med din ven? Han må da have noget Jamen, Jeg gider adgang. ikke tung hash. Jeg vil gerne have sådan noget pot fra en eller anden have. Men okay. jeg må og, jeg må dufte i haverne her ude på Amager og ude i haveforeningerne. <tryk> um, nej, så du ved, jeg skal øve mig i at slappe lidt af også. Ja. Fordi at det, det hele kan også blive næste projekt og næste et eller andet og det, det, det har også bare nogle konsekvenser. Jeg vil hellere være lykkelig, end, end at skrive næste bog, ja. øh, hvis jeg kan vælge. Sidste død, og så, så runder vi af. Den er, det hedder retfærdighed. Mm. Og det var måske umiddelbart, da jeg kom til den ting, at det er måske den, jeg ville have sådan sværest ved, inden jeg gik i gang med mm. at tænke, at her skulle der være noget for mig. For det virker mm. meget som sådan et lidt ancient koncept. Mm. Men kan du sige lidt om, hvorfor det er den relevant at have med? Jamen retfærdighed for, for de gamle filosoffer, det er jo den død, der gør det muligt for os at leve med hinanden. Altså det er, vi er et socialt dyr, det er en indsigt fra Aristoteles, det vil sige, vi er sat her på jorden sammen for at leve med hinanden, det kan vi ikke uden retfærdighed. Mm. Og det er jo lidt sådan tilbage til det gamle, altså man kan også kalde det gamle ordentlighed, altså man skal jo ikke tage, at der er andres. Man skal behandle andre med respekt, og man skal have udgangspunkt i andre mennesker lige meget værd som en selv. Mm. Det er sådan meget, jeg ser det. Og så er det klart, så synes jeg jo, det stiller nogle sindssygt interessante dilemmaer, når hvis man prøver så at blive bevidst om, hvordan ens liv egentlig hænger sammen. Øh, fordi det kan godt være, at vi griner af, at de havde mange slaver i det gamle Rom, eller ryster på hovedet af det, eller synes, det er forfærdeligt. Øh, men altså, de mennesker, der laver vores tøj og vores smartphones og sådan noget der, er de så meget mindre slaver? De sidder bare et andet sted, hvor vi ikke kan se dem. Og er det nødvendigvis en mere retfærdig verden? Nej, det er det ikke nødvendigvis. Så jeg synes, der er en masse spørgsmål, der ligesom også, som jeg skriver faktisk i begyndelsen, altså, som jeg ligesom lader stå åbne mod slutningen, som jeg håber altså, er en anledning til videre refleksion også, at vi lever i en grotesk uretfærdig verden, for at vi kan have det så godt. Øh, og og, og inden, man sådan, inden man bliver alt for selvgod herop, så synes jeg, at, det, at at se verden, som den rent faktisk er, indebærer for mig at huske det. Mm ja, så, så, så er der jo virkeligheden efter. Efterretfærdighed er der jo den sidste, der med kærlighed til andre. Altså, sådan, der er sådan to kapitler om kærlighed, henholdsvis til sig selv og til andre, som jo for mig også handler meget om den der, hvordan, altså, hvad er det for en verden, vi lever i, sådan rent mentalt? Hvordan ser du verden? Ser du en verden af fremmed irriterende øh, individer, eller ser du en verden, hvor du faktisk er en del af et fællesskab, uanset hvad du gør? Fordi det er det, vi er skabt til. Og der, der tror jeg, der er meget vundet ved i højere grad øh, at se hinanden lidt mere. Øh, det bliver hippieagtigt, men lidt mere som brødre og søstre, Og lidt mere at se, okay, der er et rigtigt menneske foran mig nede i 7 -11. Jeg står ikke med mit headset på og hører musik og bliver betjent eller hører podcast. Det gør folk. Altså, jeg kigger faktisk i øjnene. Jeg siger faktisk hej. Jeg, jeg prøver faktisk at behandle andre mennesker med den respekt, øh, som de fortjener, bare fordi de er mennesker. Øh, ja. Du havde en... Øh, vil du ikke dele den historie, du havde med om om ham tiggeren der. Og inden du fortæller den, så skal jeg altså lige sige, for du vil måske selv sige det, at du er virkelig god til hele vejen i bogen, og eksplicit skrive, der er ingen, der skal pusse min glorie for det her. Nej. Jeg er ikke et bedre menneske. Nej. Men jeg synes, det var en sjov en, også fordi den havde lidt forskellige faser, den her historie. Vil du fortælle den historie? Ja, øh... Jamen, historien startede virkelig med, at jeg går på arbejde sådan en solskinsmorgen, går fra toget ned på Nørre Port, og har solbriller på og noget musik i ørerne, tror jeg, og er sådan øh, højstemt, virkelig godt humør. Jeg, jeg, er tit i godt humør om morgenen, og jeg var virkelig godt humør der, og sådan en lille smule selvfed måske, ikke? Og sådan det hele, det, altså man kan næsten, jeg ved ikke, når jeg ser det for mig, så er det sådan, bam, men sådan en skidtet bouncer lidt, og sådan en kæmpe verdensmand, tænkte jeg, ikke? Det hele kørte for mig, øh, og mit liv var godt, tænkte jeg. Og så går jeg forbi et sted, hvor der ofte sidder en, en tigger øhm, op af sådan en øh, flaskecontainer foran en netto. Og så, så kiggede jeg ned og så ham i øjnene, og så blev jeg simpelthen til fyldt af skam. Øh, fordi jeg tænkte bare, okay, han sidder der, jeg går her. Vi er cirka lige gamle. Altså, jeg har jo ikke fortjent. Altså, jeg har ikke fortjent, han har ikke fortjent, jeg har ikke fortjent det her dybest set, Æ, at, at vi har de positioner lige nu, Æ, det, det er der ikke noget sådan retfærdigt i. Æ, og så gik jeg på arbejde resten af vejen, og havde det super at ringe med mig selv. Eller ikke ringe, men sådan i hvert fald meget mere ydmyg over for det hele. Æ, og ø, jeg virkelig bare sådan gik og tænkt over, hvad... hvad altså, det, det satte sig bare i mig, at den der oplevelse. Og så... Jeg kan ikke huske, om det var næste morgen præcis, eller kort efter... Ø, så en morgen, så jeg læste jeg sådan et sent, altså jeg læser en lille smule historisk filosofi hver morgen, bare sådan 3-5 linjer, et eller andet. Så jeg læste et Seneca-citat, hvor han siger noget retning af, hvor end der eksisterer et menneske, eksisterer en mulighed for velgærning. Øhm, og så stod jeg i toget, og så gik og så tog jeg mig selv lige på vejen ned på det stykke der, så overvejede jeg at gå en anden vej fra stationen til arbejde, for ikke at blive konfronteret med ham og min egen moralske uformåenhed. Øhm, og, og så tænkte jeg, ej, det skal være løgn. Øh, fordi jeg kom til kom i tanke altså jeg tænkte, hvad kan jeg gøre egentlig? Altså, jeg, jeg, jeg vil gerne være lykkelig. Hvad, hvad, kan jeg gøre for, for at håndtere den her situation på en måde, der egentlig er tilfredsstillende? Og så tænkte jeg på det der seneca som jeg tilfældigvis havde læst den morgen. Jeg tog min solbriller og gik hen mod ham. Fordi jeg tænkte, at jeg kunne give ham en kop kaffe, men jeg har ikke nogen kontanter. Jeg, jeg stod og rodede ikke på den jeg havde ikke nogen kontanter. Så ville jeg give ham en kop kaffe, for den bager, der ligger lige overfor. Så spurgte jeg sådan, do you want coffee? Og så sagde han nej, og så viste han, gestikulerede sådan, at han gerne ville food. Ja. Og så parrede han mod netto. Og så tænkte jeg sådan, what? Hvad fanden gør jeg nu? Øh, og så sagde jeg, okay, så gik vi ind, og så tog han nogle varer. Han tog tre ting. Noget bacon, og noget Red Bull og noget toastbrød, tror jeg. Og øh, så gik vi igennem supermarkedet sammen. Super speciel oplevelse, fordi jeg er sådan lidt, øh, det ved jeg ikke, genert. Eller sådan. Jeg, jeg ville blive færdig over for andre mennesker og fremmed. Og sådan, det var sådan en, det var ikke fordi vi ligesom gik og hyggede snakke, men bare sådan en hel situation var bare lidt weird. Og så tog ja. han tingene, og så betalte jeg, øh, altså sådan noget, 40 kroner, eller, altså bare meget, meget lidt og så sagde han tak og så gik øh, jeg videre og, øh, og så satte han sig øh, ja og, og det, det det interessante ved det, hvor på mod måske også det var jo at jeg overvandt min egen øh, fremmedhed over for et andet menneske og min egen personlige altså jeg er faktisk ret indadvendt med med en menneske jeg ikke kender på den måde øh, for at gøre det jeg synes var det rigtige. og øh, du ved jeg tror ikke hans liv er blevet bedre <laughs> Jeg tror ikke, det er noget, han tænker på i dag. Mm. Men der var faktisk et lille ægte kontakt mellem to mennesker, som ellers ikke ellers prøvede at gå hinanden. Øh, som, øh, ja, som, jeg var glad for. Ja, men jeg synes nemlig, det er også grund til, at bedre at dele den. For jeg synes nemlig, på mange måder, den summerer mange af de der ting op, vi har, vi har talt om, også i forhold til netop, som mm. du selv siger, modet til at overvinde. Det er også det her med, at det er så let at det er så let at blive sur på sådan en historie. Ikke? Når hvis du vil hjælpe ham, hvad så med alle de andre, yeah. der sidder? Eller du gør det kun, fordi du selv vil være lykkelig. Mm. Og, og det var egentlig mit sidste spørgsmål til den her, så kan vi rappe op. Er det ikke også okay at tage udgangspunkt i sig selv? og sige, jamen en af de måder, jeg kan være lykkelig på, det er ved at gøre gode gerninger. Mm. Og det, at andre folk bliver glade, er faktisk en sideeffekt i mit eget lykkeprojekt? Eller er jeg, så bare, øh, er jeg bare nu bare det klassiske symbol på det selvoptaget menneske? Næ, jeg, siger, ne, jamen, jeg, jeg, jeg synes, det, jeg, jeg synes, i virkeligheden, så tror jeg, jeg er meget sådan praktiker på, at det er lidt akademisk for mig, hvorfor du gør noget godt for nogen. Altså det er begge det, at du gør noget godt for nogen, end du ikke gør det. Og den anden øh, måde, jeg vil svare på, det er, at jeg, jeg har sådan en model i bogen over, over nogle af bogens kapitler, hvor der er sådan selvkærlighed, så er der dyderne, og så er der kærlighed til andre. Og på et tidspunkt havde jeg sådan i den model en sådan pil bagved, at det gik fra selvkærlighed igennem dyderne til kærlighed til andre. Men den kom jeg væk fra, og så prøvede vi at lave en anden måde, for virkeligheden synes jeg, at det hele er mere cirkulært. Mm. At gøre noget godt for andre, er også at gøre noget godt for sig selv. At leve efter dyderne er både godt for ens selvværd, og for det, man kan tilbyde andre. Altså jeg synes at egentlig, pilene peger ja. alle retninger. Og, og så derfor vil jeg ikke være så optaget af, hvorfor du gjorde det. Hvis du gjorde det for at få det godt med dig selv, så er det da herligt. Øh, altså du ved, det der, det der, han, han bliver ikke med af, at du, at du ikke gør det, fordi du ikke vil have det godt med dig selv. Nej. Okay. <laughs> det var en god måde at sige det på. Da vi startede her, så spurgte jeg dig, om der var noget, du gerne selv vil sikre dig, at vi nåede at tale om. Mm. Og der sagde du, at du gerne vil være sikker på, at vi har nået at tale om kærlighed. Ja. Hvad vil du gerne sige om det her på falderevet? Jamen, jeg tror, jeg vil sige to ting. Så, så vil jeg sige, det der med, at det ene er det der med at sig selv, som er jo en kliché, men som stoikerne har sådan en ret filosofisk velfunderet synspunkt på, nemlig at det, vi er skabt til. Altså, at spædbørn som udgangspunkt er disponeret for deres egen opretholdelse, for kærlighed omsorg for sig selv. Så det vil sige, at hvis man ikke elsker sig selv, så i stedet for at tænke, at det er noget nyt, man skal lære, så er det måske noget andet, man skal aflære. Så man kan godt. Mm. Det, det, så det er det ene. Og det andet er den der med kærlighed til andre. At det ligesom, kærlighed kan komme i mange former, tror jeg. Altså, du ved, der er familie, der er en partner, der er venner, der er på arbejde. Altså, du ved, vi kan godt udvise kærlighed i vores liv, uden at vi skal behøve at gå rundt i... Øh, altså, det, jeg, tror, det er, jeg tror, det er en måde at komme over ensomheden på, ja. og, og have lidt mere kærlighed til både sig selv og sine omgivelser, øh, og, og, og tænke, at det er vigtigt, at, det, at, at, at du ved alle de ting, vi kan prioritere på en uge, hvis ikke vi har haft tid til det, og hvis ikke vi har været i verden på en måde, der ligesom gør det muligt, øh, så har vi måske spildt tiden. Ja. Jeg synes, det var en vidunderlig måde at slutte på, Niels. Tusind tak for din tid, og tillykke med den nye bog, som jeg i øvrigt virkelig anbefaler, som udkommer i dag. Tak skal du have, Mere moden. aldrig nok. Tak.